dig. Out. Ja, out, og så går du ind til siden. I stedet for at følge efter hende, så går du ind til siden. Sådan der, ja. Og så stopper du hende bagved. Og der er det tit sådan, at man kan have fanen op. Hvis man har den op over hovedet, så plejer du at stoppe bagved.